alle sammen. I dag vil jeg vise jer, hvordan I kan få det her iRig, så I kan filme jeres skærm på iPad, iPhone, iPod, ja, Apple-produkter. Det første I skal gøre, det er at gå til Safari. Så her, der skriver I emo 4 eller 4 ios.net. Så går jeg derind på. Så her, der trykker jeg bare install der. Det kan jeg for eksempel gøre nu. Og så trykker jeg bare install. Og så burde den installere. Nu. Jeg har den installeret, så jeg ved ikke lige, hvad der sker, hvis jeg installerer den igen, men ja. Men der viser, at den kommet. Så går vi ind på den. Her vender det godt nok lidt forkert for jer, men så kan I sætte på pause nu, så gør sådan skærmen ikke kan rotere sig, så bare lige, ja, eller bare dreje hovedet. Men så her, der kan I se alle dem her, så går I ind på iRig Beta, så trykker I install. Jeg har den så installeret, så det vil jeg ikke gøre, men ja, det er sådan du installerer det. Så for at filme med det, går du ind på det, skriver du navnet på ens film, ja, og så trykker du start recording. Nu står jeg så stop, fordi jeg filmer med det nu. Og så går den ud, og så begynder den at filme. Men så kan man gå herned ind på indstillinger, så ind på iRig her, så kan vi record audio, eller record audio. Det er hvis den skal gøre det med lyd, så optage med lyd. Så her kan man hvordan det skal vende. Jeg har det på landscape og home button to right. Altså det er home-knappen der til højre. Så står der her, hvad den vil bruge. Så skal I så godt nok trykke ja til det der, ellers kan man ikke gøre det. Men og så herinde kan I sætte FPS. Jo højere den går op, jo sværere har den ved at trække det. Så bitrate. Og så, ja. Står der hernede. Higher, higher quality will cause higher time for video /audio. Audio, ikke Audi. Merging eller andet. Det betyder, at jo højere kvalitet du sætter det i, jo længere tid vil det tage for den at indlæse videoen. Så når du har filmet videoen, så går du bare herind på iRig, trykker på recording hernede. Trykker på recording, så tager du den, navnet, men så går du ind på den, så kan du se den, så trykker du på i'et. Det der billede af et i. Og så, ja, så spørger den, om du vil gemme den til kamera. Ja, ned til fotos, så trykker du bare ja, hvis du vil det. Altså. Men det er sådan basic, hvordan man gør. Så det var så det. Så ja, hej.